Jeg tror, der er noget, man godt kunne skrive på, hvor man står hen. Hvis man går ud og kigger der, stiller toget der, så kan man godt se tog køre forbi. Godt, prøv her for sjov skyld. Nej, den kan ikke. Det er for langt. Man kan ikke stå og se alle 300 vogne køre forbi. Men det kan man nok dernede i bunden. Op foran. Bremsen er på, og hesten stiger. Hvis nu sætter den op på 4, så bremsen voldsomt. Lad mig prøve lige at lande, hvad det er. Så falder hastigheden igen. Hvis jeg kunne lige smøre mad og trøjen, så kan jeg lige optage det på dansk. Så ud af lens først. Thank you.
under halv to. Lad os lige se kamera på midten her. Jeg kører 31,9. 32. Går lidt op i hastighed. Det er fint nok. Jeg vil lige tage mig en hyggemad. Jeg er ved at lege med min friend simulator med det lange godstog. Klasse 3 gange klokken halv 2. Jeg tænker på at tage en tur til Viby. Jeg er oppe og smak. Så nu farten løber for meget op. Nu skal lige nu skal lige bremse noget mere. 37,2. Vi sætter bremsen på 4. Det er svært at ramme. Jeg er 4 nu. Jeg vil lige spise de her tahini-mad her. Og lige spise dem færdig. Bremsen skal stå mellem 2-4% nu. Lad os stoppe det andet kamera her.
jeg skal lige spise så et tyk det der tahin her. Det er sådan helt klistret. Jeg kan ikke snakke, for det er helt klistret i munden, det her. Det er som sådan noget peanut butter. Jeg skal lige ud med mit spækbræt. Skal lige have noget at spise også. Jeg skal noget spise, nej, jeg skal noget drikke. Så nu stiger den hastigheden. 35,5. Bremsen står på 4, men lad den bare være der.